Det startede som en fiks idé i en ungdomsklub i Hvidovre, og nu er det ved at udvikle sig til en international karriere. ABBA on the Road Again er dog stadig i landet. I aften spiller de i Portalen i Greve, og vi har sendt Trine Juhl i omklædningsrummet. Jeg er kommet her ind i stjernegarderoben med Benny, Bjørn, Agneta og Frida, og de skal på scenen lige om et øjeblik med 24 dansere og musikere. Og Bjørn, 80 koncerter i Danmark, og I er på vej til Tyskland, Norge og Sverige. Hvordan er det kommet så vidt med jer? Jamen, det startede med, at vi lavede et potpourri for sjov af ABBA-numre. Og det blev taget godt imod, og så tænkte vi, jamen, så prøver vi at lave en musical over ABBAs karriere. Og det var folk også vilde med. Jamen, så tænkte vi, så lad os da komme på landevejen og komme ud og spille nogle andre steder end lige hjemme på hjemmebane. Og det går forrygende. I dag er vi her. Det er jo helt overvældende, det må man sige. Okay, inden vi snakker videre, så synes jeg lige, vi skal høre et nummer. Vi var med til lydprøverne i eftermiddag, så her kommer der en tro kopi af Waterloo. Fuldstændig ligesom ABBA, så kan jeg ikke lade være med at spørge jer, hvor meget ligner I egentlig ABBA i virkeligheden? Er I for eksempel kærester med hinanden? Nej, ikke lige det her tilfælde, at Benny her er en pige, og så det synes vi ikke rigtigt, at det passer sammen. Nej, det behøver jo ikke være nogen hindring. Nej, det er rigtigt nok, men ikke lige det her tilfælde i hvert fald. Jeg ved, at I til daglig er tøjindkøber for magasin og pædagog og farvehandler. Hvordan er det så at gå på scenen om natten og være dancing queens og kings? Altså, det giver et kæmpe kick at stå på scenen og mærke publikums begejstring. Det er stort til lige meget, om vi er ude til en privat julefrokost eller til en festival et sted. Folk er enormt begejstrede. Når I nu skal til udlandet, så kan det jo godt føre meget mere med sig. Er du parat til at kvitte karrieren som pædagog for at blive full-time musiker? Det ved jeg ikke rigtigt. Jo, det er, og et eller andet sted, så er man det jo alligevel, fordi der banker jo et eller andet indeni, som jamen ellers så gjorde man det jo ikke, så gad man jo ikke at stå, og som Tina siger, så altså når adrenalinet det pumper, så kører man bare, så det er man jo nok alligevel. Frida, din navnesøster, hun er jo nærmest gået under jorden i Sverige, og oven på al berømmelsen. Hvordan tror du, det vil gå dig, hvis nu I bliver berømte? Jamen altså, hvis jeg gik hen og blev berømt, og gjorde det lige så godt, som Frida har gjort det, så tror jeg da også, at jeg vil ende med at gå under jorden med alle mine millioner. Okay. I skal på scenen lige om et øjeblik, så jeg synes lige, vi skal slutte af nu med at høre lidt mere af Waterloo. ABBA on the Road Again turnerer som sagt i udlandet til sommer, så de kan først opleves igen i Helsinge til august. Maria Lemkuhl fra I Talk-TV med Charlotte i aften. Lookalikes. Det hele det handler om, det er, at man enten skal ligne eller lyde som en eller anden berømthed. Vi skal nemlig både møde ABBA, Elvis, Tom Jones, Britney Spears og alle mulige andre kendte. Kaster alle pigerne også trusser efter dig? Det sker faktisk. Er det rigtigt? Ja, ja. Men havde jeg været Tina i aften, så tror jeg, jeg er blevet våd i trusen. Hvem bliver aftens bedste lookalike? Verdens største popbands. Vi skal nemlig høre dem spille Waterloo, som de vandt Melodi Grand Prix med i 1974. Og hvis I ikke kan gætte, hvem det er, så kommer det her. Det er selvfølgelig ABBA.
stafet. Sig mig lige engang, sang I rigtigt her? Ja. Hvad med musikken? Var det også jeres? Det er vores CD, som vi udgav for 2 år siden. I har udgivet en ABBA-CD? Ja, og der er en ny på vej. Hvem så for kostymerne? Det er godt nok ikke os selv. Vi havde en designer på, som lavede vores kostymer for 2,5 år siden. Så det vil sige... Det ligner meget godt, ikke? Jo, det ligner rigtig godt. Så... Jeg bliver nødt til at afsløre en ting, Benny. Hvad er du? Jeg er en pige. Og så var jeg nok den mest maskuline, tror jeg. Af pigerne, altså. Vi andre turer ikke. Vi andre turer ikke stille op med mandetøj, så det bliver dårligt. Okay. Dommerne? Jeg kan se, I er imponeret. Altså, jeg synes helt klart, altså, I ligner så godt. Altså, også blandt andet kostymerne og sådan noget, og jeres altså, bevægelser og sådan noget. Det er meget som at sige arbejde. Det er helt fantastisk. Og at det så også er jeg selv, der faktisk synger på det, vi hørte nu, det gør det kun endnu mere fantastisk. Så, og spiller også. Jeg er jo simpelthen, og spiller. Hvad hedder jeres band ellers? Det hedder ABBA on the Road Again. Okay. Og det hedder CD'en også, eller hvad? Ja, det hedder den. Okay. Okay. Først var han frontfigur i Boyzone. Nu er han gået solo. Han har Nu er vi nået frem til det tidspunkt, hvor afgørelsen skal falde. Hvem bliver aftens bedste lookalike? Hvad med herinde i studiet? Er I klar til at åbne den første konvolut? Tredjepladsen! Og vinderen er... Der er 2 vindere på en del tredjeplads. Tracy Chapman og Stevie Wonder. Vi er nået frem til andenpladsen. Er I klar? Da-da-da-da-da-da. Aftens andenplads, mine damer og herrer. Mambo number 5. Og nu er vi altså nået frem til det allerstørste øjeblik her i aften. For vi skal finde ud af, hvem der er aftens vinder. Og først vil jeg godt lige spørge dommerne, og uden selvfølgelig at afsløre noget som helst. Hvad var det så, der gjorde, at aftens vinder blev vinderen? Det er en lille forskel. Ja. Ja, men altså... Stylingen, tøjet, optræden, timingen. Timingen. Okay. Ja, sådan... Der var ikke rigtig noget at sætte fingre på, synes vi. Altså, nej. Er I klar herinde til at få aftens vinder? Og vinderen er... ABBA! Tillykke. Hvordan har I det lige nu? Fedt. Det kanon, det havde vi slet ikke regnet med. Det havde I ikke? Nej. Hvorfor ikke? Nej, fordi der var mange gode talenter med i hvert fald. Ja. Helt sikkert. Hvordan havde du det lige, da jeres navn blev råbt op? Det var da perfekt. Det var perfekt. Fornemmelse, ja. Udover jeres blomster, så har I jo også vundet sådan her. Et gavekort på 5.000 kroner. Og med fare for at være rigtig indiskret, så vil jeg godt vide, hvad de skal bruges til. Altså, vi skal faktisk på ferie her i maj, så jeg tror, vi skal have dem med der. Skal vi hygge os for Det lyder som en rigtig god idé. Rigtig mange gange tillykke.
Det er tid til at sige tak for i aften, men man kan selvfølgelig ikke slutte et lookalike-show uden at høre vinderen endnu en gang, mine damer og herrer, til godt imod Waterloo og ABBA. Og husk det nu, tyr svinet! I næste udgave af Talk TV med Charlotte. Jeg vil gøre alt for at blive stjerne.